Vi har lige været inde og se den nye afdeling Q-film, Den Grænseløse. Og vi var faktisk lidt spændt på, om den var god. Den sidste var ikke helt op på topkarakter, men det er den her. Vi må bare sige, at Audien Q tager til Bornholm. Sagen handler om en død kvinde, der hænger højt op i et træ, og hvad mere til tænder. Og den fremragende Ole Christian Madsen som filminstruktør gør det virkelig godt. Og jeg elsker Ulrik Thomsen. Ulrik Thomsen er super god i den her. Der er dybde, der er psykologi, der er humor. Sofie Torp er med ude på ekspeditionen. Og Afshin Firouzi som Assad er drøngod. Altså, vi kommer afsted med trækløver, der giver os noget på oplever. Vi glæder os til at se jer i Movie House. Velkommen.